Goddag, jeg hedder Christoffer. Hej, jeg hedder Mario! Ja, fed trøje. Tusind tak. Jeg glæder mig til at møde Lars. er så sød. Hvad hedder du? Jeg hedder Mario! Kan du se stjernen på gulvet? Lige til højre. Nej. Hvor kommer du fra? Frø. Okay. Hvad er din største hobby? Jeg kan godt lide Sean. Det er Vil du synge rockmusik for os? ja. Og denne sang, det er nemlig en rap-sang. Okay. Og ved du hvad? Det vil vi meget gerne høre. Du har 2 minutter. Jo, hey gutter, det er Severin 02, jeg er en YouTuber, og jeg er sej. Jeg har en video, hvor jeg viser, hvor jeg synger. Og denne sang, det er nemlig en rap-sang. Ja, I kan dog høre mig. Ja, det er mig, YouTuberen Severin 02, ja. Jeg er dårlig til at rappe lidt, men det er kun for sjov her. Ja, I skal vide, at jeg er den bedste YouTuber i hele verden. Du ved godt, hvad det betyder, når folk står op, ikke? Ja. Jeg er fandme ikke ved at blive træt af det. Bare lad være. Tusind tak.